Ja, jeg fik altså en spraytan i går, og jeg har ikke vasket den af nu, fordi at, den lige har ligget natten over. Så al overskudsfarven skal selvfølgelig lige af, og så bliver det et flot resultat. Men det er derfor, jeg lige ligner, jeg ved ikke hvad lige nu. Men i dag, der er det simpelthen lørdag den 5. marts 2022. Og det betyder altså, at for 20 år siden, så var jeg en lille nyfødt baby lige nu. Jeg blev nemlig født sådan 12:15 om natten den 5. marts. Men i dag er det i hvert fald min fødselsdag. Og jeg fylder 20 år. Så jeg har det med at vlogge på min fødselsdag, så det vil jeg selvfølgelig også gøre i dag. Sidste år vloggede jeg faktisk ikke, men ellers har det sådan cirka været en tradition. Jeg tænker også, det er meget sjovt at se sådan der for jer. Især fordi i dag er det en lørdag, så det er i dag, jeg sådan holder rigtigt min fødselsdag. Og sådan, jeg har virkelig gjort meget ud af det. Lad mig bare sige det sådan. Jeg går rigtig meget op i fødselsdage, og elsker fødselsdage, og elsker at gøre noget ud af tingene. Så det har selvfølgelig også gjort i år, især nu, hvor jeg fylder 20, og det er rundt, og det er bare fedt. Jeg har også fået lavet mit hår, og fordi at jeg er på min isotretinoinpiller, så er det som om mit hår ikke bliver fedtet. Kan I se? Jeg har seriøst været i fitness og alt muligt med det her hår. Det lugter ikke, og det er helt stadigvæk som om det var nyvasket. Jeg vågnede klokken 9, fordi at jeg seriøst ikke kunne sove mere. Jeg var så spændt, og sådan min mave der var sådan et... Og min mor, hun har været derhjemme og bagt boller, så hun er på vej sammen med min papfar. Og så er de på vej herhjem, for lige sådan, at så kan jeg få fødselsmorgenmad-agtigt. Det er jo sådan, når man bor alene, så er der jo ikke nogen, der kommer og vækker en med fødselsdagssang. Men de er i hvert fald på vej til mig, de har lige skrevet til mig, at de har kørt. Så jeg ved faktisk ikke, om jeg lige hurtigt skal hoppe i sådan en skyller, inden så jeg lige kan få skyllet det her væk. Inden de kommer, så jeg ikke ser sådan her ud, når jeg åbner døren. Hey! Så det vil jeg simpelthen lige gøre. Nu er jeg lige kommet ud af badet, så nu ser det helt lidt mere normalt ud. Overskudsfarven er i hvert fald kommet af, så nu er jeg bare sådan lidt lækker brun. Så nu vil jeg bare lige bruge den her, som jeg lige har købt fra The Body Shop. Og det er Body Lotion for Very Dry Skin, fordi det har jeg virkelig især nu, hvor jeg er på ISO. Så den har jeg lige købt, og den er seriøst så dejlig. Klokken den har lige rundet 10, og mine forældre de er her om cirka 3 minutter. Solen skinner, og det er virkelig rart. Fordi jeg kan bare huske sådan der, da jeg fyldte 15, der var der sådan der regnvejr og virkelig dårligt vejr. Det regnede hele dagen. Og da jeg fyldte 16, var der seriøst snestorm. Og da jeg fyldte 17, var det også regnvejr. Og da jeg fyldte 18, der var jeg så i San Francisco. Og da jeg fyldte 19 sidste år, der skulle jeg på sådan noget klassetur. Der vloggede jeg ikke. Men der var det også sådan lidt overskyet og koldt. Men jeg tror faktisk, der var lidt sol faktisk. Men jeg er seriøst sygt glad. Det har været solskinsdag alle de her dage. Det er bare virkelig, virkelig pænt. Altså ens lejlighed er bare virkelig pæn, når sådan solen skinner. Jeg har stille et flag på bordet i dagens anledning. Fordi at det er min fødselsdag. Pæn dag, det må jeg sige. Og butikkerne har lige åbnet, så der er ikke så mange på gaden. Det er også bare rart at have fødselsdag på en lørdag. Altså sådan, men nu går jeg så heller ikke i skole, vel? Men det var sygt nice. Det kunne være, at jeg skulle lufte lidt ud. Så skal jeg lige tænde for lidt radio. Jeg har lige set mine forældre. De er lige gået ind i bageren. Fuck, det er en fed dag! Jeg glæder mig sygt meget. Det kan kun blive en god dag. Vejret er godt, og det hele. Jeg ved ikke, hvor kan jeg høre. Men der er også lige at føle lidt på sin fødselsdag. Så er der kommet boller, og jeg har fået gaver. Se min mors seje nye telefon. Det er sådan en her, man flipper op. Wow. Meget sejt. Ja. Nu er klokken 20 minutter i 12, og mine forældre de er altså lige smuttet. Jeg har fået gave af min mormor og min mor og papfar. Så jeg vil lige hurtigt vise, hvad jeg har fået. Af min mormor der fik jeg alt det her flotte stel fra Royal Copenhagen. Sådan to af de her skåle. Og så to ekstra tallerkener i størrelser, jeg allerede har de her tallerkener i. Så nu har jeg i alt 8 tallerkener i store og 8 tallerkener i sådan en frokosttallerken. Og af min mor og papfar, der har jeg simpelthen fået det her mega lækre, ternede sengetøj. Og det er jeg virkelig glad for, det havde jeg ønsket mig sådan lidt her i ternet. Og så har jeg fået et lidt mindre ovenfast fad. Det er jeg virkelig glad for også. Og sagen er den, at jeg skal have stiletter på, og jeg vil også gerne lige have lavet lidt neglelak på mine fingre. Nytårsaften, der havde jeg den her neglelak på, og den synes jeg var mega pæn. Det er sådan et mørk, blålig farveagtigt. Så jeg vil lige ordne min negle og putte neglelak på. Okay, så nu har jeg fået lagt neglelak på fingrene. Jeg tror også lige, jeg skal rette dem op med sådan en her. Jeg brugte lige sådan en her vatpind på min tær.
Men ja. Klokken den er 12:30, og jeg render altså stadigvæk rundt her hjemme uden makeup og sådan noget, fordi jeg vil hellere sådan der lægge makeup, når jeg sådan der rigtigt skal lægge makeup, forstår I? Selvfølgelig er bare, det bliver bedst. Min assistent, hun kommer faktisk i dag, og det er fordi, hun skal tage et billede af mig. Jeg føler bare sådan, at man skal have sådan et fødselsdagsbillede, så jeg har aftalt med hende, hun kommer her klokken 16, så der skal jeg have gjort mig klar. Jeg håber stadigvæk, det er sådan lige så lyst, når jeg skal have taget det billede. Jeg ved i hvert fald godt, hvor jeg vil have taget det henne. Og så kan jeg ligesom poste på Instagram og være sådan der, ja, yeah, i dag er det min fødselsdag. Det føler jeg bare, det må man godt. Hun har faktisk også været at tage billeder af alt det her tøj, I kan se her, om I kan se, der er virkelig, virkelig meget. Og det er simpelthen tøj, jeg ikke går med, fordi jeg bare ikke får det brugt, og fordi det måske ikke lige passer mig, eller ja. Så alt det her, det kommer altså til at sælge ind på min Thais-profil. Men den her video, den er altså også i samarbejde med Molly. Det er seriøst så smart. Molly er nemlig sådan en tjeneste, der hjælper dig med at finde rabatkoder, når du shopper et sted, og det hjælper dig seriøst med at spare så mange penge. Det er så nice. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, men jeg shopper rigtig meget tøj. Jeg shopper rigtig meget tøj, og jeg shopper rigtig meget tøj på nettet. Jeg ved ikke, om jeg heller ikke er den eneste, det tror jeg virkelig ikke er, men jeg prøver altid at søge sådan, for eksempel hvis jeg skal købe et eller andet på, lad os sige, hvor køber jeg tøj? Hvorfor kunne jeg slet ikke huske det? Så har jeg det altid sådan med at google, om der findes nogle rabatkoder, og så kommer der altid sådan noget op, men jeg føler aldrig rigtigt, de virker. Så sådan fordi man gerne vil prøve at finde rabat, og man ved bare, at man måske godt kunne spare noget, og sådan ja. Men Molly gør det simpelthen for dig, og nu er jeg virkelig glad for det her samarbejde, fordi jeg ved bare, at jeg kommer til at bruge det her så meget. Og Molly er også med til at finde den rabat, som giver sådan den største besparelse, hvilket er så nice. Så her der sparer man altså tiden. Man behøver ikke google nettet tyndt for at finde en rabatkode, der i sidste ende engang virker. Det finder den faktisk bare for dig. Det er så smart. Og lad mig lige vise jer, hvordan man downloader Molly. Det eneste, du skal gøre, det er, at du egentlig bare skal gå ind i Safari, og så skal du downloade den her Molly. Så det har jeg egentlig fået gjort. Når du så har trykket, så skal du trykke på den her luk og åben Safari udvidelser. Når du så kommer ind her, så skal du bare gøre sådan, så Molly bliver tilladt til alt det her. Fordi at så viser jeg lige noget smart. Som I kan se heroppe, så er der et lille Molly-ikon. Men hvis vi for eksempel prøver at gå ind på Junkyard, det har jeg i hvert fald lige prøvet, så kommer der sådan en her lille op, og den plejer faktisk også lige at sådan skubbe sig ud her. Jubi, jeg kan skaffe dig rabat her. Så den trykker jeg på, og så kan man altså se rabatkoder, og så kan man simpelthen se alle de her rabatkoder, som er gyldige lige nu. Og så kan man for eksempel se, den her den giver 20%, og den her tror jeg, hvis giver 10, og 10 og 15%. Det er mega smart. Så vil jeg selvfølgelig vælge den med 20%. Molly hjælper dig også med at se, hvor troværdig din side er, som du vælger at shoppe fra. Du kan også få Molly til din iPhone. Der er det bare fuldstændig det samme. Du skal også lige gå ind i indstillinger og tillade Molly, sådan, så den kan arbejde på de forskellige sider. Det skal bare lige siges, at din telefon den skal være opdateret til den nyeste version, og det tror jeg er iOS 15. Og så virker den i hvert fald fra en iPhone 6s og opad, eller på din computer, for eksempel som jeg sidder her på, med både Chrome og Safari browser. Når du downloader appen, så kommer der også lige en guide til, hvordan du får det aktiveret, men det tager seriøst ikke mere end 10 sekunder, så kører det. Altså jeg har virkelig ventet på, at der kom sådan noget her, eller sådan. Jeg ved ikke, hvorfor jeg aldrig har tænkt over det, men jeg er seriøst så glad for det nu. Vi kan også lige prøve at gå ind på Gina.dk, så kan vi se, yes, der er os. Yay! Jeg kan rigtig godt lide at shoppe hos Gina.dk, jeg synes, de har nogle really nice ting. Og her kan I så se, at Molly igen kommer op, og den kan skaffe mig rabat. Og her kan I så se, der er altså en rabatkode, der giver 10% her, så det er mega smart. Jeg prøver også lige at gå ind på Naked, for jeg føler altid Naked, de har så meget rabat. Ej, det kommer også ud her på Google. Man kan ligesom se her, inden man trykker, at der er to validerede rabatkoder med Molly. Altså, det er også gratis at have Molly, så det er mega smart, og man sparer bare vildt mange penge. Altså, man kommer ikke til at skulle lede længere efter rabatkoder, der ikke engang virker. Det her, det er jeg simpelthen så glad for. Det kommer jeg virkelig til at bruge meget. Og bare de penge, man kommer til at spare, det er så godt. Okay, så jeg er lige gået ind på Junkyard igen, fordi at jeg vil lige prøve at se, hvordan det fungerer, når man ligesom lægger noget i indkøbskurven. Så ja, jeg har lige fundet sådan nogle her shoes, som jeg lige vælger i en 40. Det er det, jeg bruger. Så lægger jeg den lige i indkøbskurven og går til kassen. Så har vi ligesom den her rabatkode, der lige kommer. Jeg er i gang. Prøv at finde en rabatkode, der virker. Junkyard har i øvrigt gode anmeldelser. Nå, det var det altid noget. Se! Den har lige trukket fra. Okay! Jeg har skaffet dig 84,90 kroner i rabat. Det er da altid noget. Ej, det er virkelig smart. What? Jeg har skaffet dig 169,80 kroner i rabat. Hvad? Okay, færdig. Ej, hvor er det seriøst sejt. Prøv lige at se. Okay, så skoene ville normalt koste 849, og så har jeg seriøst sparet. Så nu koster det kun 679. Okay. That is crazy, synes jeg. Surprise, surprise. Ej, det er fedt det her. Altså, jeg kommer til at bruge det så meget. Det er jo sådan noget, jeg ikke sådan havde ville finde, hvis ikke at jeg havde Molly. Så det var lige et lille tip til jer, der også elsker at shoppe lidt løs på nettet, men vi kan godt også kunne tænke jer nogle rabatkoder, der rent faktisk virkede og gav 169,80 kroner i rabat. Hvorfor har jeg ikke vidst det her noget før? Det er i hvert fald mega smart, og der vil være link til det dernede. Så det var en lille gave til jer, at jeg lige kom med det her tip. Nu har man jo også fødselsdag, så ja, tjek beskrivelsen ud for mere, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal gå videre med min dag. Happy birthday! Happy birthday!
til, yeah. Åh, jeg får kuldegysen med, fordi jeg synger så godt. Klokken er snart 1:30. Jeg kunne seriøst næsten ikke spise morgenmad. Jeg plejer at spise rigtig mange boller, men jeg kunne kun spise 1,5. Altså 1,5. Og det ligner ikke mig, for jeg plejer at spise sådan noget 4 eller sådan noget. Men det er fordi, jeg er sådan spændt og nervøs på i aften, så min appetit er lidt underlig. Men noget, som jeg lige pludselig fik lyst til, det var Mac'en. Kunne bare lige godt med nuggets og en cheeseburger. Og så tænker jeg, det kan jeg da godt spise. Det er jo også min fødselsdag, så må man jo egentlig godt. Det handler bare om, at alt med måde, ikke? Men jeg har lige en opvaskemaskine, der skal blive sat til. Lige sådan rydde lidt små op. Og så tænker jeg faktisk, at jeg vil vaske mit nye sengetøj. Jeg har fået det her sengetøj af min mor og min papfar, så jeg tænker sådan, at jeg gerne vil sådan sove med-agtigt. Men man skal først vaske det, så man må ikke bare sove med det. Det sagde min mor. Fordi jeg ved ikke hvorfor. Måske der er kemikalier i eller sådan noget. Og hvis I tænker, hvor er det fra? Det her, for det er mega japan. Så kan jeg se det her fra Ellers Home. Og kæft, jeg har også købt mange ting fra Ellers. Altså, det her hjem er Ellers. En dyse bred. Åh, det er så blødt. Okay, jeg kan også dufte. Det dufter lidt af sådan, når man prøver sengene i Jysk eller IKEA. Det er sådan, det dufter af, så det må nok lige blive vasket en gang. Fra mine veninder og jeg, vi har en anden. Altså, vi er blevet sådan hypnotiseret med stodder ting. Vi er begyndt at sige sådan, åh, det lyder vaskes. Fordi det er bare så griner sådan rigtig stodder. Og hvis I har set vores Paris-vlog, jeg har endda kaldt den vores stodder-tur til Paris, for det var der, det hele startede. Jeg tror faktisk, at jeg har flækket så meget af grin 4 dage i streg. I hvert fald. Altså, jeg glæder mig så meget til i dag, at jeg faktisk næsten ikke kan være i mig selv. Og jeg ævler sgu. Jeg snakker virkelig meget. Så jeg tror lige, at jeg får gjort det her, og så mødes vi igen snart. Nå, nu har jeg lige ordnet køkkenet. Jeg har lige sat det i min opvaskemaskine, det der skulle i opvaskemaskinen. Og jeg har sat det her til vask, mit nye sengetøj. Så ja, og her er min elskede læbepomade. Klokken den er i hvert fald 2:20, og jeg har ikke rigtig noget at lave, og jeg er ret sulten. Så jeg tænker lige, at jeg vil bestille noget frokost. Og så vil jeg bare lige sidde og slappe lidt af, faktisk. Se et eller andet på min fjernsyn eller sådan noget. Der er ret mange, der lige har skrevet til mig, så skal lige svare folk og sådan noget. Det er jo det, når man har fødselsdag. Så ja. Tak. Hvad er klokken hos dig? Klokken, jeg er lige stået op. Klokken, den er 6:54. Åh ja. Jeg er lidt hæst af det. Hallo, her der er den 13. Altså, den er næsten 2. Ja, det er. Nå. Der er så stort forskel. 7 timer. Ja, det er ret vildt. Men i dag har jeg fødselsdag. Det ved jeg godt. 20 års fødselsdag. Ja, 20 års fødselsdag. Det er ret vildt. Ja. Og så om 2 måneder fylder du 10. Ja, det gør jeg. Ej, det er så ærgerligt, at I ikke kan være i Danmark. Jeg havde glædet mig til at se jer. Men det var dig. Der er ingen, der kan gøre det. Nej, det er virkelig ærgerligt. Jeg er også lidt ked af det, fordi min ven Tiff, han havde savnet mig helt vildt meget. Men så er det, vi skal være 10 dage herovre. Ja, det var synd for Tiff også. Jeg har også savnet ham. Det forstår jeg godt. Men jeg savner også dig. Ja, jeg savner også dig. Men så ses vi, når I kommer hjem, inden I flytter. Ja, selvfølgelig. Ja. Hvad er det? Er Victor stået op? Nej, han er ikke stået op. Nå, okay. Er I på hotelværelse? Ja, og det er kæmpe. Åh, nice. Er far stået op? Jeg er lige stået op. Hvad er der på hotellet? Der er lidt dårlig dækning. Der er en pool. Nå. Jeg tror også, det er bare på grund af, at jeg er hæs. Okay, det kan godt være. Jeg tænker på jer i aften. Ja, jeg håber, du får en god fødselsdag. Tak, Storm. Vi ses, Storm. Hils de andre. Hej. Hej. Nå. Oh my god. Det er fordi min familie, altså min far og mine brødre og min papmor, de skal flytte til USA på grund af noget arbejde, min far har. Det skal de her til april, så sådan, jeg havde glædet mig sindssygt meget til at holde min fødselsdag med dem. Og lige nu, der er de nede i USA, fordi at de skulle ordne nogle ting med noget nyt kontor og sådan noget der, og se på et hus. Men i går, der ringede min far til mig og sagde, at han var blevet testet positiv for corona. Det var meningen, de skulle her tilbage til Danmark og lande i Danmark her kl. 12, så de kunne komme til min fødselsdag i dag. Men ja, han ringede i går og sagde, at de ikke kunne rejse. Og det var så ærgerligt, fordi han var der heller ikke til min studentergilde, eller da jeg fik huden på. Og han var der heller ikke, da jeg dimitterede 9. klasse, og bare sådan alle de her højdepunkter. Nu ringer min far også. Nå, jeg har lige sagt med min far, og de er nede i USA, og det var meningen, at de skulle komme hjem i dag. Men han har fået et positivt svar på corona, både på PCR og kviktest og det hele. Så sådan, han er fanget i USA, så han må ikke engang rejse hjem. Så de skal være i USA 10 dage, og det er sygt nederen, fordi jeg kommer virkelig til at savne dem meget. Ja, og jeg siger det her, for der er måske nogen, der kan relatere til, at alt ikke bare altid er helt perfekt. Ej, oh my god. Ej, jeg savner min bror så meget. Altså måden, de skal flytte til USA, det er jo sindssygt. Det er så vist kun i 2 år, men man ved jo aldrig. Men det er stadig mange år. Men nu tænker jeg faktisk bare, at jeg bestiller noget mad, fordi jeg skal have noget mad.
Klokken den er 14.30, og jeg har lige bestilt mac'en. Jeg ved godt, der ikke er sket så meget i den her vlog indtil videre, men trust me, der kommer til at ske noget i aften. Og jeg tænker bare, at det er mit fødselsdag hele dagen, så jeg vil bare vlogge hele dagen. Selvom jeg faktisk bare lige nu går og vitterligt venter på, at det bliver aften, fordi jeg har ikke noget at lave nu. Efter jeg har spist, så skal jeg sådan begynde at gøre mig lidt klar, sådan, så min assistent kan komme og tage billeder af mig. Og ja, så skal jeg faktisk bare være derhen, hvor jeg skal holde. Gud, jeg har sgu da helt glemt at sige, hvad fanden der skal ske. Jeg skal lige tisse først, så jeg skal først virkelig tisse. 2 sekunder. Nå, men det der skal ske i dag, det er, at jeg skal holde min 20-års fødselsdag, som sagt. Og det er mega fedt, fordi det ligger på en lørdag. Og det har jeg faktisk aldrig rigtig prøvet før, tror jeg. Jeg tror aldrig, jeg har sådan holdt min fødselsdag på min rigtige fødselsdag. Det er der bare sådan lidt noget over, ikke? I hvert fald, jeg har booket sådan en restaurant i Carlsbergbyen, der hedder Carls. Og den ligger sådan bag elefanterne. Og sådan, jeg glæder mig bare sindssygt meget, jeg har været derhenne. Jeg var sådan ude og kigge på nogle forskellige steder. Jeg valgte så den her til sidst, fordi jeg tænkte sådan, det var den, der var mest sådan vibe. Sagen er den, at mine gæster, de kommer klokken 18. De er i hvert fald inviteret til klokken 18. Ej, I kan lige se min invitation. Og jeg har bare lavet den inde på det der hedder Be Funky. Den ser sådan her ud. Det viser 20 år. Hop i det festlige tøj og fejre dagen med mig med 3-retters menu, fri bar, dansegulv og god musik. Så gæsterne, de kommer egentlig klokken 18, og så sådan, når alle er kommet, så sådan cirka klokken 19, så sætter vi os til bords, og så vil der være 3-retters menu. Og så efter det, så er der sådan, der er fri bar og sådan fri vin, fri øl, fri drinks og sådan noget der. Jeg har valgt nogle rigtig gode drinks. Og så vil der komme en DJ, og der vil være sådan dansegulv, og sådan, du ved, det vil udvikle sig til sådan noget fest. Den her dag har jeg set frem til så længe, fordi ikke nok noget, man fylder 20, så der er sådan, man fylder rundt, og sådan, det er bare virkelig nice. Så jeg glæder mig bare sindssygt meget til i aften, og jeg håber også, I glæder jer her i vloggen. I tænker sig, kom nu, vi vil gerne til sagen. Men det gør jeg faktisk også. Så jeg tror bare lige, at jeg vil sige ses, til min mad kommer. Så jeg fik lige min frokost. Total craving. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Let's see. Jeg har bestilt en stor pomfrit. Mums. Med pomfritsovs til. Seriøst god. Så jeg bestilte en cheeseburger plain med ekstra ost. Og en cheeseburger med pickles. Og så har jeg bestilt 9 nuggets med sursød og barbecue. Så det vil egentlig bare lige flæske. Og så vil jeg sidde og se et eller andet på mit fjernsyn. Og lige sådan få slappet lidt af, inden at jeg skal til i gang med at gøre mig klar. Så jeg står lige på mit værelse i gang med at gøre mig klar. Og jeg har altså lige taget den her fra NYX. Jeg har købt den i Matas. Og den har jeg bare lige sprøjtet på min ben. Så det giver sådan en lækker liter effekt. Det er vildt pænt, synes jeg. Klokken den er sådan 15:30-agtig. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil begynde at lægge noget makeup. Nu kan jeg simpelthen ikke vente længere. Plus min personlige assistent kommer klokken 4. Så jeg lige taget sådan en kåbe på, fordi at jeg vil helst ikke have min kjole på, mens jeg lægger makeup. Kunne I lige forestille jer, der lige kom en foundation plet, jeg ikke kunne få af. Så jeg har lige sådan en her kåbe på. Men jeg vil egentlig bare lige sætte mig her og få lagt noget makeup. Så jeg har fået gjort mig klar nu, og det spiller sgu bare. Ej. Min assistent, hun har lige været her, hun har lige taget nogle billeder af mig. Men jeg skal i hvert fald lige pakke en taske, hun er på vej ned for at hente sådan en der Green Mobility, fordi hun skal køre mig derhen. Jeg glæder mig så meget, så jeg skal lige have pakket mine ting. Klokken den er 3 minutter over 17, og jeg er på vej derhen i bil. Jeg bliver lige kørt af Nana her. Det er første gang, I ser hende. Det er min personlige assistent, som det så flot hedder. I hvert fald, jeg aftalte med min mor, at jeg skulle være der en time inden, så vi lige kunne få ordnet sådan de sidste ting med at sætte bordkort på og sådan noget der. Vi er lige lidt forsinket, men jeg har sgu også med min mor, at vi er på vej. Ej, men prøv at se, hvor flot det er. Solen er der stadigvæk lige lidt. Der er lidt sådan flotte skyer, men det er ikke overskyet. Så ja, vi ses egentlig bare derhenne. Nu er jeg kommet hen på restauranten her. Skal vi være? Og klokken den er 17:30, så det gæsterne kommer om en halv time. Min flotte mor er her i min selvdesignede kjole fra Naked. Vi er lige i gang med at finde ud af bordkortene, fordi vi fik som sagt nogle afbud, og bordene står lidt anderledes, end hvad vi lige havde troet. Så der er lidt panik, men det skal nok gå. Så er der rigtig mange gæster, der er kommet. Jeg er lige Katrine. Skal lige sige hej til vloggen? Her har vi Emilie og Helene. Det er min onkel. Så ja, der har vi Emma og Julia. Lykke. Her har vi Katinka og Laura. Og Angel. Sille. Og er det nok? Fuck, jeg laver. Du ser så godt ud. Tak. Ja, du ligner en halv mil. Hvad tager billeder du? Ja. Ej, du, jeg har lige syg. Nå, men det er okay, for du ligner en mil alligevel. Så er Maja her.
her ved vores plads. Nej. Men ja. Hey girls. Hey girls. Og nu vil jeg simpelthen lige vise jer bordet. Vi har menuen her, som I lige kan læse. Lige sat den på pause. Og flotte bordkort, jeg har lavet sammen med min mor. Så har vi egentlig bare hele bordet her. Pictures. Og det er mig, der har valgt alle de her forskellige cocktails. Oh yes, tak. White look too. Oh my god. Jeg har glædet mig helt ekstremt meget, og vi skal bare hygge jer, og vi får en masse lækkert mad, og en god fest, der kommer dansegulv og alt muligt. Og jeg har set totalt meget frem til den her dag, så jeg vil bare sige skål! Skål alle sammen! Skål! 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 Tillykke! Tak! Det er nu, vi skal begynde at Test 1, 2, 3. Hvis ikke, så test 3, 2, 1. Man tjener ikke. Vi skal sende den videre. Har du sagt noget? Nej. Hvordan gør man det her? Og der har vi Sille. Sille og Louise og Angel. Og vi hygger bare. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så den her video. Vi ses på floor senere. Vent, vent. Virkelig ikke.
det ikke til det her på YouTube, fordi... Hvor er den herfra? Den fuck slukker manden. Nu må jeg lige sige, altså, klokken er 1. Klokken er 3. Klokken er 18, det! Ej! Og folk er helt vigget. Nej. Jeg har lige sat min fætter afsted i en taxa, og jeg sørger. Den er fast. Og han var, ja, den var lidt. Det var den faktisk. Fordi onkel, han blev lidt. Ja, vi skal faktisk bare hjem nu, og det har været så hyggeligt. Det var lige herinde, jeg holdt min fødselsdag. Totalt det der klop, er vi enige? Ja. Hey guys, det er lige 2 dage efter, faktisk den 7. marts. Det er også i dag, videoen den skal op. Men jeg fik faktisk ikke lige afsluttet vloggen i går. Eller i forgårs var det så praktisk set i går, fordi klokken var jo virkelig mange. Folk blev virkelig fulde, det var en virkelig fed fest. Hold kæft mand, jeg er så taknemmelig og glad, og det var, jamen, det var bare det bedste. I skal lige høre noget, som jeg synes lige har været udsat for. Jeg har nemlig lige snakket med politiet, fordi at der var en, der prøvede at begå indbrud. Og nu tænker jeg sikkert, hvad sker der med dig og den lejlighed? Men det var simpelthen så creepy, seriøst. Altså, så jeg vil egentlig bare lige sige tusind tak, fordi jeg har set hele vejen hertil. Og med det vil jeg lige give jer den her information, fordi jeg har lige oplevet det, og jeg synes bare, det skal dokumenteres, fordi hold kæft, jeg blev egentlig bange. Så det der sker, det er, I kan måske se, at jeg stadig har lidt vådt hår, men jeg havde lige været i bad. Mit toilet, det ligger ligesom siden af min dør, I kan lige se. Mit toilet, det ligger lige der. Så jeg havde lige været ude og lægge lidt olie i mine hårspidser, fordi jeg som sagt lige havde rent mit hår og været i bad. Og så kommer jeg ligesom gående her, dun, og her er min hoveddør. Og så går jeg ligesom rundt her, dun, og lige pludselig mit at dørhåndtaget der, det begynder sådan at gå ned, og så er der en eller anden, der står og sådan tager virkelig hårdt i det og rusker min dør frem og tilbage. Og jeg laver bare den der, hvad fuck sker der? Så går jeg sådan tættere på, og jeg begynder allerede at tænke sådan, er det nu? Altså, er det nu? I januar, der fik jeg bare rigtig mange trusler med, vi ved, hvor du bor og alt muligt. Så jeg var sådan lidt, er nu, det sker? Ej, det er faktisk overhovedet ikke sjovt, det her. Det er rimelig seriøst. Men i hvert fald, så går jeg sådan herhen. Jeg har sådan et kighul her, som I kan se. Kan man overhovedet sådan zoome ind? Ja. Det kan man godt se. Nu kan I også godt kigge ud af hullet, ikke? Men som sagt, så kan I se, at jeg ligesom kan se trappen, der går op til øverste etage, ikke? Så når jeg kigger ud her, og mit hjerte sidder helt oppe i halsen, der kan jeg så se, at der er en mand deroppe ved vinduet. Jeg kan se skyggen sådan af det, ikke? Og i starten, så tænker jeg, nu er der en, der ringer. Jeg tror, det er min mor. Jeg kunne godt se, at du havde ringet. Ja, jeg har lige snakket med min underbo, og han gik ind i deres lejlighed. Så hvis de var der, eller? Ja, og så sidder hun inde i stuen, og så hører hun bare, at der er en, der går ind. Og sådan går ind og lukker døren efter sig. Hey. Jo, og så går hun så hen og sådan, hallo, hallo, hvem er det? Og så går han ud igen. Jeg har ikke været klar. Og så går han op til mig. Jo. Ja, han er jo en indbrudstyv. Ja, det tror jeg da godt nok også. Det var irriterende. Han, han ser, hun er der, så prøver han at gå op til dig og bryde det. Ja, han er en for sig selv. Ej, hvor klam. Ja, og ved du hvad, jeg har faktisk, jeg fik et billede af ham. Jeg filmede, at jeg gik ud på gangen. Men så da jeg begyndte at snakke med ham, så stoppede jeg filmen, fordi at jeg var lige lidt sådan paranoid. Og så kan man så se helt i slut, at han lige stikker hovedet frem. Og så tog jeg screenshot af det, så her har jeg faktisk et billede af ham. Nå, okay. Men det fik jeg jo ikke sagt til politiet. Jeg fik heller ikke sagt, at han havde været inde i min underbrugslejlighed. Det er noget, jeg fandt ud af efter. Men jeg tror ikke, de gør så meget mere. Nej, jeg tror ikke. Hvis I så ringer til dig, så har du været med billede af ham. Ja, vi ses. Hej. Okay, så hørte jeg også det. Nå, hvor kom jeg til? Han står så ligesom for enden op ad den der trappe og skal på vej op til øverste etage. Og så råber jeg alt, hvad jeg kan. Sådan der, hallo. Fordi jeg vil lige høre, hvad fuck han laver. For jeg kunne nemlig godt se, det ikke var min overbo. Det er da underligt at stå og ruske så meget i ens dør. Altså, så banker man sgu da på, hvis man vinder, men så skulle ikke ruske i dem. Så det der sker, det er, som om jeg sådan kan se han op for sådan der på trappen, at han sådan fryser, agtigt, som om han kan høre, at der er en, der så råber hallo, og han sådan lidt er bustet. Så han når ikke hele vejen op, så løber han ned igen forbi min dør, hvor jeg står og råber hallo. Jeg står så inde bag døren, skal det lige siges, ikke? Men så løber han ligesom forbi min dør, eller ikke sådan løber, men sådan går ret hurtigt, agtigt. Og så kommer han ned på anden sal under mig, og der kan jeg så høre, at han står og snakker med en, og det er så min underbo, der er gået ud, fordi
at han lige har været inde i hendes lejlighed, så hun har gået efter ham ud. Men i mellemtiden har han så været heroppe og prøvet at ruske min dør, så underligt. Og så tør jeg ligesom godt åbne min dør, fordi jeg ved ikke, om han ville slå mig ned eller et eller andet. Så sådan, der tog jeg så godt åbne min dør, og så gik jeg ud, og så sagde jeg bare til ham sådan der, hallo, du kan ikke bare stå og ruske sådan i min dør, altså jeg får da et kæmpe chok. Og så spurgte han efter opgang B, og så er jeg sådan, det er ikke her, det er inde i gården. Men det var sådan, som om han var lidt konfus, altså som om han sådan, det var lidt som om, at han bare sådan, man kunne godt se sådan, okay, jeg er blevet busted-agtig. Altså, så kommer han her og rusker i døren, for det er jo nu, sådan klokken, den er cirka sådan 11-agtig, en klokke omkring 11, da han rusker min dør. Og det er jo nu, sådan folk er på arbejde, så det giver også rimelig god mening-agtig, men fuck, var det underligt. Fordi det, der skete, det var, at han havde en, det har jeg helt glemt at sige, han havde en nemlig trøje på. Det kan jo også godt være, at han er en nemlig medarbejder, men det var bare underligt, for han havde ikke nogen madkasser med, plus jeg prøvede at kigge ud på gaden, og der stod ikke nogen nemlig bil parkeret, som jeg lige kunne se efter. Jeg ligesom havde sagt, at opgang B, det er inde i gården. Der gik jeg ud til mit køkken, for der kan jeg kigge ned i gården. Og der så jeg ham ikke på noget tidspunkt gå rundt dernede. Så sådan, jeg ved ikke, hvor han er blevet af. Men jeg blev i hvert fald virkelig bange. Jeg rystede så meget. Altså sådan, jeg blev virkelig bange af, at der var en, der stod og ruskede sådan i min dør. Det har jeg aldrig oplevet før. Og det er også bare underligt, fordi at så siger han til mig sådan, jeg siger, du kan ikke bare stå og ruske i min dør. Så er han sådan der, jeg bankede på først. For det første, det ville jeg høre, hvis du gjorde. Så det ved jeg, du ikke gjorde. Allerede der lyver du. For det andet, og så tænker jeg bare, og hvad så? Altså hvis der, du banker på, og der ikke er nogen, der åbner, banker på, så skal du sgu da ikke stå og ruske i døren. Altså hvad fuck, seriøst, hvad havde han gjort, hvis min dør bare var gået op, eller hvis den ikke var ordentligt låst, eller et eller andet. Altså, han så bare gået ind, eller hvad? Og det bare, der skal nemlig. Altså, jeg tror, det var en indbrudstyv. Men jeg snakkede så med min mor lige sådan efter, og så blev vi sådan enige om, at jeg lige skulle ringe til politiet, fordi det kan jo godt være en indbrudstyv, og så har han bare taget sådan en nemlig trøj på, for ligesom at gøre det lidt mere troværdigt, da han sådan går rundt i opgangen. Men det er så underligt. Og hvorfor skulle han vende om og sådan løbe ned, når der er en, der råber hallo efter ham? Det giver bare ikke nogen mening. Men alt det der, det fik jeg fortalt til politiet, og jeg gav også et signalement af ham. Så hvis nu der sker et eller andet, eller der er et indbrud, så kan de måske koble det til ham, og måske finde ham nemmere. Eller hvis patruljevognene her, der kører rundt i Indre København, måske ser ham på gaden, så kan de lige stoppe og tage en snak med ham. Så ja, det var virkelig, virkelig underligt, og det sidder der godt nok lidt i mig. Og så tænker jeg bare sådan, altså tænk nu, hvis jeg ikke sådan der var stået op, men havde sovet længe, og jeg bare stadigvæk lå inde i min seng, og bare lige pludselig hører en ruske sygt meget i min dør, altså jeg ville få et heart attack. Eller hvis det skete, mens det var mørkt, eller sådan, ej, prøv at, man bliver virkelig... Også bare, han er gået ind. Altså til min underbord. What? Og så har han set, der var nogen hjemme, så han går ud igen. Og op til mig. Altså, hvad fanden? Nå, det vil jeg lige sige. Det synes jeg godt nok lige, ja, den her vlog, der er der godt nok meget i den her vlog. Jeg håber, I kan lide den. Men jeg vil egentlig bare afslutte vloggen her. Så hvis du har set hele vejen hertil, så vil jeg rigtig gerne have, at du går ned, og så skal du skrive, hvor gammel du er, og hvornår du har fødselsdag. Så ved jeg, at du har set hele vloggen, og så vil jeg selvfølgelig gå ned og heartreact din kommentar. Og så er det også bare sjovt at se, sådan, hvornår folk har fødselsdag, og sådan, hvornår, hvor gamle de er, du ved. Jeg er i hvert fald 20 år nu, og det er mega nice. Så tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!